Jeg har glædet mig rigtig meget til at være med i dag, fordi at der er rigtig mange genforenings- og befrielsesfejringer, som jeg har været indbudt til her i årets løb, som er blevet aflyst på grund af den undtagelsessituation, som coronaen har sat os i. Og så synes jeg, det er jo fantastisk, at der er sådan to lokalsamfund, at de er gået sammen om at lave den fejring ved de sten, der står i de to landsbyer. Sønderjylland blev officielt indlemmet den 15. juni, og den 10. juli leder kong Christian over grænsen på sin hvide hest, tager hatten af og byder hans nye folk velkommen hjem til Danmark. Den her genforeningssten er en blandt 600 genforeningssten, der står i hele Danmark. Det er den begivenhed i hele Danmarks historie, der er sat flest monumenter for. Og det lidt pudsige ved genforeningsstenene er, at de ikke er rejst af staten, de er ikke rejst af kommunerne, de er ikke rejst af sogne eller af andre offentlige institutioner. Alle genforeningssten er rejst, ligesom den her, af taknemmelige og begejstrede landboer. Det lyder som et eventyr, et savn fra gamle dage. En røvet datter dybt begrædt er kommet frelst tilbage. Når vi rejser en sten, så er det jo fordi, det er noget, der står fast. Fordi det er noget, vi står på. Noget, vi skal huske. Noget, der betyder noget. Det Danmark, der er vores. Det Danmark, vi bygger på. Det er også en smertefuld skilsmisse i 1864 og en glædelig genforening i 1920. Vi skal mindes om, at det vi er fælles om i dag som land og folk og nation, også bygger på en eksistenskamp på liv og død, hvor nogen ofrede sig for, at vi kan leve i det land, vi lever i dag. Og så have lovet på vores allesammens vegne og lægge denne krans ved genforeningsstenen som en markering af i dag, og som en markering om den erindring, som vi i øjeblikket er en del af. Jamen, jeg er her i dag, fordi jeg synes, man skal bakke op om det. Sådan et stort arrangement, og et godt arrangement, der bliver sat på benen af nogle lokale kræfter. Og vi er ude i de små steder, hvor der ikke sker så meget. Vi er vant til det hele, det skal ske inde i byerne og de store steder. Så det er godt, vi kan markere os lidt herude også. Når jeg er med i dag, så er det egentlig for at være med i fællesskabet. Så er der en god anledning til at være med, når der er noget at samles om. Vi har jo mistet skolen for nylig, og Rosen er mange år siden den forsvandt. Så det er rart, at der er et eller andet at samles om. Og også når nu corona har raset, så er der endelig noget, vi kan være sammen om. Ja, nu glæder jeg mig så mest til at komme ind og få en snak med de andre lokale, og så få noget kaffe. Den 9. april 1940, kl. 4 om morgenen, blev Danmark besat af 40.000 tyske tropper mod en samlet dansk hær på 4.000 mand. Den sten, som er rejst her, har kun 3 datoer som indskrift, men det er også nok. Den 9. april skal minde os om nederlagets dag, den 29. august er oprejsningens dag, og den 5. maj er befrielsens dag. Og der kan vi jo godt se i historiens lys, hvor umådeligt vigtigt, at de her mennesker tog den her opgave på sig. Fordi det var jo også det, der var med til, at Danmark dengang befrielsen kom fra de allierede, at vi ikke blev regnet med som, hvad skal man sige, et vedhæng til tyskerne. Men at vi med vores modstand markerede, at vi også var en del af de fries flok. Så de mennesker, der blev henrettet af tyskerne i København, man kan ikke overdrive den enorme betydning, de har haft for os her i dag. Så vi skal, når vi takker for det, de gjorde, så skal vi også glæde os over vores frihed som frie borgere i et frit land. Det kunne sagtens have været anderledes. Og vi kan jo se også i verden omkring os, at den frihed, som vi har, det er virkelig et gode, som man ikke skal glemme, og som man skal holde fast ved. Og som sådan en sten, der står her, har stået her igennem generationer her i byen, det er det, den jo på en eller anden sin stilfærdige måde siger til os. Et ære være de dødes minde, dem der døde for Danmarks sag. Tak.